Åbner dør nummer et. Ser ham stå der med et blik, der ikke lyver, mens min stemme visker svigt. Hvis du er glad, hvor du er, hvorfor så blande dig i mit? Du har alligevel ikke været ved min side, så hvorfor skulle jeg bruge 2 sekunder af min tid på dig? Hvorfor skal du stikke til mine tanker, når lysene slukker? Tro mig, jeg er klar over, at blodsbånd er stærkt, for du kan ikke glemmes, men du kan forsvinde fra mit hjerte. Håber du elsker mine søster, som de prinsesser de er, og lær dem, at livet er smukt, så de ikke skal stå her ligesom mig en gang i et rum fyldt med døre med dæmoner bag dem. Har du mere, du vil have, så tag det. Og se på din søn, mens han udlever sin drøm og ser verden gennem sin brune øjne. Og vi ses inden din blå de lukker. Dør nummer et smækker lige så hurtigt, som den åbner. Jeg gemmer dem væk og lukker dørene. Alle sammen derinde et sted. For jeg går med dem hver dag, mine dæmoner. Det hænder at dørene åbner. Jeg gemmer dem væk og lukker dørene. De alle sammen derinde et sted. For jeg går med dem hver dag, mine dæmoner. Det hænder at dørene åbner. Går til dør nummer 2. Den her løber, når han kan slippe afsted. Intet ansigt, kun afhængighed. Han svækker min selvdisciplin, så jeg drukker sin livsmedicin og gør frivilligt til grin. Jeg tænder en smøg, mens vi snakker om sidste weekends struktur og de chancer, han har taget fra mig. Samme væsen tog vist livet af min farfar. De løber i familien, åbenbart alle har ham. Det er sjovt, som jeg lader den dæmon afstraffe mig. Det er sjovt, som jeg lader ham styre mine tanker. Jeg føler det for klamt og ubehageligt. Forlader rummet og går videre til dør nummer 3 nu. Hvor blev min forlovelsesring af nu? Hvorfor føler jeg mig så alene og svag nu? Jeg sparker døren ind til rum nummer 3. Ser den eneste pige i verden, jeg kan kende, ligge i sin seng, mens hun græder og skriger, at det hele er forbi. Kasper, hvordan kunne du forlade mig og tage direkte til hende? Jeg prøver at komme ind, kan ikke komme igennem døren. Jeg skriger til hende, men du kan ikke høre mig. Jeg gemmer dem væk og lukker dørene. De er alle sammen derinde et sted. For jeg går med dem hver dag, mine dæmoner. Det hænder at dørene åbner. Jeg gemmer dem væk og lukker dørene. De er alle sammen derinde et sted. For jeg går med dem hver dag, mine dæmoner. Det hænder at dørene åbner. Den største fjende kan være et spejl på din væg. Den største dæmon kan være dig selv. Men det nytter ikke at knuse spejlbilledet, for sådan slipper du aldrig væk. Den største fjende, største fjende. Spejl på din væg. Spejl på din væg. Kan være dig selv. Vær dig selv. Men det nytter ikke at knuse spejlbilledet, for sådan slipper du aldrig væk. Aldrig væk. Jeg gemmer dem væk og lukker dørene. De er alle sammen derinde et sted. For jeg går med dem hver dag, mine dæmoner. Det hænder at dørene åbner. Jeg gemmer dem væk og lukker dørene. De er alle sammen derinde et sted. For jeg går med dem hver dag, mine dæmoner. Det hænder at dørene åbner. Hvad vil de sige til Else på Grand Duc? Hvad var det, de sagde? Men de sagde jo Belzebub, og så svarede jeg Grand Duc. Belzebub, Grand Duc, Lucifer, Emperor, Satanasia, Grand General. Hvad er det,